Jeg har et spørgsmål til dig. Kan du indrømme, at du er et sted i dit liv, som du ikke ønsker at være? Du får måske nogle resultater, som du er utilfreds med. Du har måske ønsket, at du er langt tættere på dine mål. Ligeledes kan du indrømme, at du har et mål, du har en drøm, som du ønsker at opnå, men alligevel så tvivler du på, om du kan lykkes med det. Har du egenskaberne? Har du kvalifikationerne? Du mangler måske troen på dig selv. Ligeledes kan du måske indrømme, at der er måske noget i dit liv, som du ønsker at afslutte. Det kan være en relation. Det kan være et forhold, som du ved, der ikke servicerer dig. Men alligevel så er du svært ved at give slip på det, på grund af frygten. Det kan også være, der er noget i dit liv, som du ønsker at starte. Det kan være at starte din nye virksomhed. Sig dit job op. Men alligevel så er du bange for at gøre det, på grund af frygten. Så kan du indrømme det her. Kan du sige det til dig selv? Skriv det ned. Og hvis du er endelig klar til at være ærlig over for dig selv, så vil jeg også anbefale dig, at vi to vi hopper på et kald, hvor jeg netop kan vise dig, hvordan du kan give slip på tvivlen, og så erstatte det med langt større tiltro til dig selv. Hvordan du kan skabe de her ting her. Se, liv det er fantastisk. Men det vil bare ikke være fantastisk, så længe det er tvivlen og frygten, der kontrollerer dig. Så jeg vil anbefale dig at klikke her på linket, således vi kan hoppe på et kald, og jeg kan vise dig en simpel måde, nogle simple processer, til at erstatte tvivl med, til en langt større tiltro til dig selv. Så liv det venter på dig, men du bliver nødt til at være ærlig over for dig selv.